og vi er ude for den klargjort. Den står rigtig pænt lige nu. Faktisk har den stået pænere, men vi er ligesom kørt fra Sjælland af. Vi skal gerne se den video. 4.000 likes på den her video her. Så får lov til at se en video, hvor vi henter den og klargør den. Hvad så guys, og velkommen til den her video. Det her, det er min spændende nye. Det er min nye bil. Der er mange af jer, der gerne vil se den her video. Guys, det her, det er min spændende nye bil. Det er en Golf 5 variant. Det betyder så, at det bare er en stationcar. Så det er en Golf 5 stationcar. Og som I kan se, så er det jo en rimelig lang vogn. Og det er lækker, for det er der rimelig med plads. Men jeg var sammen med Fjellefar i Odense for at hente den. Og det kan I gå ind på Fjellefars kanal af. Kæmpe skud ud til ham, fordi han har hjulpet mig med at finde den. Han har hjulpet mig med at putte ned i pris. Jeg fortæller prisen senere i videoen. Så den er selvfølgelig købt, fordi at nogen kan jo... Ej, det kan jeg ikke. Jeg har ikke valgt at lease, fordi jeg tror man skal være 21, sådan mindst, fordi der er noget forsikringsværk der, som man ikke rigtig kan få, hvis du ikke er 21. Og så ja, det vil være ret besværligt at så få en bil leaset, hvis nu hvor jeg kun er 17-18. Ja, den har jeg købt selv. Jeg sagde til Fjelle, ring lige til ham her. Så fik vi arrangeret en tur, og så tog vi derned. Så igen, skud til Fjellefar. Der er link ned til hans Twitch-kanal nedenunder. Der er også en hel masse videoer og streams, hvor der er, man ligesom kan se, at vi er ude og hente den her. Så det er ligesom inde på hans kanal der. Men ja, hvis vi lige skal hoppe ind en gang, så kan vi lige se her, at det ser ikke sådan mega super teknologisk ud. Den har også kørt 250.000, og det er der nok nogen, der tænker, hold kæft, Jax. Det er fandme meget. Det kan man også sige, det er. Men det er en dieselbil. Og det er en 1,9 TDI. Og dieselbil, det betyder at den kører på diesel, men også at dieselbiler sådan historisk set sådan kører meget længere, både kilometermæssigt, men også på literen selvfølgelig. Så det er også ret lækkert, at den er så økonomisk. Den kører cirka 20 på literen. Så det er mega nice, når man skal til at køre ned til et eller andet. Når man skal ned og roadtrip, eller man skal ned til Husum eller IQ ind i Fredericia eller et eller andet, noget i den stil. Så det er fucking lækkert, at den kører så langt på literen. Og så også er der selvfølgelig rigtig meget plads i den, og det har jeg også blandt andet gjort, fordi jeg ligesom er streamer. Jeg har en kæmpe stor computer setup, så når jeg skal til LAN, så kan jeg sidde her med en kammerat, ligesom have alle vores computer gear om bag. Så det er rigtig lækkert. Og som I kan se her, lækkert læderret her. Og så har vi en Apple CarPlay her, eller sådan en bilradio, som der ligesom er eftermonteret, fordi det er en Nonet-bil, men den føles jo nyere, fordi der er sådan noget her i for eksempel, og det er noget, jeg synes, der er rigtig fedt. Så rettet, det er noget, der er eftermonteret også, og der kan man ligesom skrue op og ned her, hvis vi lige... Men ja, man kan skrue op og ned her, tage telefonen her på, og så er der også sådan en menu, som der kommer op her, som man også skal sidde og scrolle op og ned på, hvor der bare sådan lidt, det er ikke lige det der. Det er bare sådan noget praktisk noget, ikke? Men ja, det kan man så skifte her, og så kan man også mute her. Så hvis man nu skal få et opkald, så kan man bare trykke her, og så kan man så mute der, og så slukker den til alt musik og sådan noget. Men igen, der er, hvis vi lige går ud på menuen her, den er bare sluttet til min iPhone. Der er bare et stik i. Kan jeg ligesom vælge her, at jeg har en telefon. Så kan jeg gå ind i mine kontakter, skal jeg gerne. Se, så har jeg altså min mor og far her, jeg kan gå ind og kontakter osv. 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 Det kan jeg blande der, og så er der kort, der er både Apple-kort og så Google Maps. Jeg bruger selvfølgelig Google Maps. Og så kan vi for eksempel sige, kører mig til McDonald's. Nå, det virker sådan lidt junky. Kører mig til McDonald's. McDonald's. Så det kan man bruge, hvis det virker. Og så er der Spotify her. Og så er der, som sagt, det er fucking godt anlæg, og det spiller bare. Jeg synes, det er nice med det der, fordi det er sådan lige sådan en feature, der gør, at den ikke føles så gammel igen. Og igen, den ser så godt ud og så videre, så det er også derfor, den ligesom har været så dyr, som den så har været. Eller billig, det er en vurderingssag. Men den har jeg selvfølgelig købt. Men den føles meget ny, den har kørt 260.000. Det er, som nogen siger, så er den slet ikke kørt til, fordi det er en 1,9 TDI motor. Og det er en ret, kan man sige, holdbar og legendarisk motor, har jeg fået at vide, i forhold til 2,0 TDI. Den skulle ikke være så god igen, den er ikke så, det er i hvert fald de første versioner. Så 1,9 TDI'eren, det skulle være en motor, der skulle være rigtig meget spark i nu. Så derfor har jeg også valgt at købe en, der har så meget kilometer, fordi det burde ikke betyde så meget, når det er sådan 1,9 der. Den kan, nogle gange er der nogen, der kan få den til op en halv million kilometer, nogen har fået den op til 1 million. Det er en rigtig holdbar motor, og det håber jeg også, den er holdbar. Og så er der selvfølgelig sådan noget cigaretstik hernede i, og noget aircondition, der gerne skulle virke. Det virker også, så er der sådan brillerum heroppe, hvor man kan smide sin solbriller i. Det er sådan lidt, den er ikke helt vildt pimpig også, men prisen, den har så ikke været så dyr igen. Og så kan I se her, der er nogle tonede, guys, jeg er ikke en skide styr på biler, nu er det bare det, jeg synes er fedt ved den, okay, så ikke hænge mig op på noget. Men der er tonede ruder, så de ligesom tonede lidt ned, det er nogle nye ruder, der sidder i, og så er der også masser, og lige se hvor clean det ser ud, mand, hold kæft, mand. Og ikke noget at finde der, og hvis I gerne vil se en video med det, hvor vi klargør den, så smid like for fanden. 4.000 likes, så kommer videoen. Grillen plads der om bag, jeg skal passere, fordi jeg skal også, jeg går på HTX 3G nu her efter sommerferien, og der skal vi ud på den anden afdeling en gang imellem, når vi skal undervisning, så jeg kan jo praktisk talt jeg kan jo praktisk nok tage nogle kammerater med, når vi skal derud. Så har vi bagagerummet her. Det er også fucking stort. Det er en stationcar, så der er rigeligt med plads. Og så kan man tage op her. Så der er endnu plads. Det er hvis man skal gemme våben eller sådan noget der. Det er kun hvis jeg skal til USA roadtrip. Og så har vi så et rum hernede, hvor der er så sådan en normalt ligger der dæk hernede. Men jeg får at vide, at man kan smide en baskast dernede i, hvis der skal noget smæk på det anlæg der. Så det kan man jo vælge at gøre. Men
lige skal gemme nogle gram hernede, så er der også mulighed for det. Og så er der brændslukker. Hold kæft, mand, der er brændslukker. Det er fordi, der er fra Tyskland af, så det er jo lovkrav der. Så det er skidesmart. Den er også med. Og så er der sådan en hatteholder her. Boom. Og så synes jeg også, at den kunne se grim ud bagved, men jeg synes, det her nede her, det, er sådan, det får den til at se sådan lidt mere moderne ud. Og selvfølgelig nummerpladen. Oh my god, så kan I se, hvor meget jeg tjener, så kan I se, hvor jeg bor, så kan I se, hvem min kæreste er og sådan noget der. Åh nej. Så har den også nogle fælge her, og jeg har ikke lige helt fundet ud af, hvad det er for nogle slags fælge og hvad der er med det. Men jeg synes, de ser federe ud end så mange standardfælge, som man kan få på biler. De fælge, vi har derhjemme på vores biler derhjemme, de er sådan, de har det ikke. Så jeg synes, de der fælge der, de er rimelig fede. I forhold til, at der er nogen, der bare følger med. Jeg fik også vinterdæk med, så det var ret lækkert. I kan selvfølgelig også lige få lov til at se den foran. Foran ser den lidt sådan lidt ældre ud. Det ser ud som en mors bil, og hun har en Polo Golf. Eller hun har en Polo Volkswagen, men lygterne her, de skal måske skiftes ud. Det her lidt snak med fælder om, at de godt kunne skiftes ud. Så der er nemlig også noget. De er ikke helt så fine herovre, som de er derovre nemlig. Så smid nogle mørke lygter i, eller nogle senere lygter, det kan være finere nok. Så er der ikke så meget mere at sige om bilen, udover at prisen. Fjellefar, han hjælper mig selvfølgelig med at bruge den ned, men jeg fandt den på Facebook til 55.000. Det var selvfølgelig. Det var det bare. Og så spurgte jeg, om han var til, eller han sagde faktisk til mig med det samme, at han allerede var til at forhandle med der. Så jeg kunne godt mærke på, at man gerne ville have den solgt. Der tog vi lige derfra, og så sagde han, at han ikke ville gå længere ned end 48, tror jeg det var. Så 48 satte han det ved. Så fik jeg lige fjellet til at ringe til ham. Så inden vi tog derned, så fik han aftalt pris på 45. Da vi kom derned, så kunne vi lige se, at der var nogle små ting her. For eksempel sådan nogle stenkast og sådan noget der. Eller stenslag i ruden og sådan noget. Nogle er blevet dappet, nogle er ikke. Så, og så der var nogle små ting, vi lige nævnte over for dem, efter vi har kørt lidt i den. Så fik vi ned på 43.000. 43.000 for den her lækre bil her. Står f***ing skarp. Der er ikke noget rust at finde nogen steder i den her i døren her. Man går herind og kigger. Der plejer sådan normalt at være rust herinde omkring, men der er der sgu ikke, der er sådan lidt rust der, men det er overhovedet ikke noget, der er noget at komme efter. Altså også undervognen, den er også pisseflot. Det eneste, der selvfølgelig er rust på, det er, jeg tror det er udstødning, men det er for at vide, det kommer der på den. Så det er ikke noget at komme efter heller. Så den står pisseskarp, mand. 43.000, vold lækker bil. Den skal jeg selvfølgelig, måske lave livestreams for, når jeg lige har selvfølgelig fået kørt noget i den, så jeg ligesom er lidt mere sikker ved at køre i den, og så få sat noget streaming setup, måske en computer derinde eller noget. Men ja, hvis I gerne vil se nogle videoer fra bilen af, carpool karaoke, jeg kører rundt med min kammerat og noget roadtrip eller andet. Igen, smid et like, smid en kommentar med, hvad I gerne vil se, forslag til videoer. Jeg har en idé om at tage ned i efterårsferien til Sydfrankrig med nogle kammerater, roadtrip, helt lortet, filme det. Det kunne være smadret fedt, så hvis I gerne vil se det også, smid et like, mand, så kan jeg se, at det er bilen, jeg gerne vil have. Jeg ved godt, det er ikke nogen stor Mercedes, det er ikke nogen kæmpe lækker Volvo, det er ikke en Audi e-tron, det er ikke en Tesla. Tesla-kontoen, den er ligesom 43.000 nede, men det går nok. Så har vi noget at gøre med indtil der. Kan man jo ligesom også køre ud til en Tesla-forhandler med den her. Og så se en Tesla, så prøve at køre den, så man bare sådan... Jeg købte faktisk bilen uden at prøve den. Det var kun Fjalle, der prøvede den, fordi der var ikke nogen på over 30, der kunne køre med. Så det var faktisk... Altså det er det tætteste, jeg kommer på en Tesla. Det er at købe en bil uden at prøve den. Så det var næsten en Tesla-experience. Jeg runder videoen af her, og hvis I gerne vil se en video, hvor der er, jeg ligesom viser, at jeg klargør den, når jeg køber den. Alt det fisk, der er mine tanker bag og sådan noget der. Smid et like, fordi den video har jeg klar. Men jeg tænker lige smide den herude først, fordi... Så har I set bilen. Tak fordi I så med. Jeg håber, I nyder videoen, og jeg håber, I ser frem til nogle videoer fra den bil her. Og så ses vi bare i min næste video.